Goddag derude, Brisa her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til serien Kan X Spille Fodbold, hvor vi i dag har besøg af en, som er blevet efterspurgt rigtig meget. Lige siden jeg lavede den her serie, så er der rigtig mange af jer, der har kommenteret hans navn nede i kommentarfeltet. Så til ære for alle jer, der har spurgt, om jeg kunne tage ham med, så har jeg i dag fået besøg af Boris Laursen. Boris, velkommen til. Mange tak. Og i dag der skal vi teste dine evner med en fodbold. Det er godt. Jeg glæder mig. Har du spillet før? Jeg har spillet indtil jeg var 12 år. Og så der er jo måske lidt små forventninger til dig. Og lige en 10-11 år. 10-11 år. Og hvornår har du sidst spillet? Jeg røg en fodbold cirka 5 gange i 10 år. Så jeg håber, det bliver godt. I fodbold der skal man kunne jonglere, man skal kunne sparke, og man skal kunne drible. Ja. Eller man skal ikke kunne det hele, men det er en god ting at kunne lidt af alle tre. Så du skal testes i alle tre ting. Og den første, det er en jongleringskonkurrence. Jeg glæder mig til det. Okay. Du skal gerne slå 3. Det håber jeg, så gør. 2 er bundrekorden, så jeg satte så, hvor du nok skal slå den. Okay. Men du får 5 forsøg til at give den gas, og så må du vise os, hvad du kan. Vi kører nu! Kom så, boys! 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ej, det ser godt ud! 12, 13, 14. Jeg ser ikke til at se, at du kun har rørt en bold 5 gange på 10 år, eller hvad du sagde. Ja, der, vi fortsætter, kom! Åh, med indersiden. Så tager vi den der. Kan du lave nogle tricks? Nu har vi set, du godt kan jonglere. Jeg tænker ikke, vi skal stå og jonglere. Ja, cool lidt. Lad køre. Nu må vi lige... Nej, det tæller ikke. Vi prøver igen. Man må ikke bruge armene. Kom. Ja, jeg triller ned. Ej, Boris, kom nu! Okay, hvor er du? Så forsøg. Vi stiger nok. Hvad sagde han med? Det var slet ikke det, jeg skulle lave, men det var meget godt gået. Okay. En halv jord rundt. Vi klipper. Og så er den der. Bum! Okay. Jeg kan godt se, at du har trænet meget fitness, har du ikke det? Og en lille smule. Kom hen. Jeg er 1 meter fra mål. Jeg skal lige træne. Han er lidt lettere, ikke? Det så sådan lidt rusten ud tidligere, da du skulle lave den, jeg må sige. Den var godt lavet. Bus, godt gået. Mange tak. Du er i hvert fald bedre, end jeg havde forventet. Jeg vil sige, når jeg så kigger på dig, hvis jeg nu ikke vidste, at du ikke spiller fodbold nu, så kunne du godt ligne en fodboldspiller. Du har fysikken til det, jeg kan også se, at du har 2 armbøjninger. Altså, du ligner faktisk lidt en fodboldspiller. Mange tak. Det er faktisk, jeg har fået det lidt på gangen, ja. Nej, det tænker jeg nok, fordi du er rimelig godt fedt, og det er de fleste fodboldspillere. De er ikke for store, eller, ja, men de er ikke små. De er sådan en atletisk bygget, ligesom. Skulle bevæge sig. Men jamen, godt gået. Mange tak. Men nu skal vi til at se, om du kan sparke til kuglen. Nu så vi, at du scorede et enkelt mål eller 2, men nu skal vi se, om du kan score på et større mål. Så jeg går på mål, og så får du også at sparke på kassen. Det glæder mig til. Er du klar? Du får den her, og så går vi herned, og så er der bare held og lykke til Boris. Boris? Ja? Straffespark, jeg går på kassen. Du får 5 skud til at score. Du skal score mindst 3, så vinder du. Den aftale? Det vil jeg ikke. Nej. Altså, jeg er dårlig på mål, så jeg satser på, at du scorer på 3. Det kan også være, at jeg tager alle 5. Det kan også være, at jeg tager pis på dig. Okay, lad os se. Hvor skal jeg skyde fra? Fra straffesparksbletten. Er det bare fuld kraft med? Du bestemmer selv. Kom fedt, hvis jeg scorede alle 5 gange, men Okay. Easy. Hvad ydersiden? Lav lidt flade. Ydersiden der, flot. Vi skal lige have med venstre, jeg skal lige se, om jeg kan. Nu er den overmodig. Du har fået 1. Nej. Den der, den tager jeg op, den henter jeg selv. Okay. Du havde findet mig til den ene side. Ja, det var det. At du så ikke rammer målet. Det var ligesom før, da du sparkede med venstre, der stod du også 1 meter fra målet. Nu tager jeg med højre. Det er lettere, når man gør det med højre, når man godt kan flytte det. Afgørende spark. Ja, er det højre eller venstre? Det bestemmer du. Det kommer på, du vil have sejren, eller du vil... Jeg tager venstre. Det skal være en udfordring, ja. Okay. Overlejt! Okay. Nu kører vi! Og det er lige på! Hvordan kan jeg ikke tage den? Så vinder man jo. Let, mand. Det er dagligdag. Kender du Zlatan Ibrahimovic? Ja, ja. Han er sådan. Han kan godt... Han havde bare lavet sådan en taekwondo-spark der, så havde han fået den. Ja. Sådan helt... Lige præcis. Det kan også være, at jeg lige skulle hoppe lidt. Så du klarer den. 3-2 til dig. Og vi har fundet ud af, at du godt kan sparke en lille smule. Er du svedig? En lille smule. Er det hårdt? Ja, jeg varmer godt af nu.
Ja, hvad siger du, begynder at svede lidt nu, Lamme? Ja, det er ikke så godt. Så bare vent til senere, for der skal vi spille noget en mod en, så kommer vi begge to til at svede. Det bliver lækkert. Men er du klar til næste udfordring? Ja, hvad er det? Du skal sparke lidt mere. Jeg har set, at du godt kan sparke, så nu får du lov til at sparke endnu mere. Den næste udfordring, det er en udfordring, jeg laver med Superliga-spillere. Sådan. Og derfor er jeg en af dem. Jeg tænker, du får lov til at prøve at sparke bolden ned fra mit hoved. Jeg lægger den her. Du får en anden bold, og så skal du så ramme den her. Det er et aftale. Altså Superliga-spillerne, de bruger mellem 5 og 10. Rekorden er faktisk på 1, men 5 og 10 er det standard. Jeg vil ikke sige, at jeg tager en first try. Det er lidt for overmodigt. Men får du mellem 5 og 10, så er du på niveau med Superliga-spillerne. Jeg har den. Det er let. Okay. Jeg tager den inden for 5 forsøg. Men jeg lægger bolden herop. Tager den herned. Lægger den herop. Og så får Boris bare lov til at se, om han kan skyde bolden ned. Så er vi klar. Men der er vildt meget modvind. Vi kan bare ikke se det, så skal ikke judge mig. Er du klar? Nice. Jeg skal højere op. Nej. Det er det, du sagde, jeg skulle gøre. Og så sker det fandme. Andet forsøg. Det var meningen. Ej, det filmer stadig. Vi laver sådan en selfie. Ej. Boris, du har ikke ødelagt det. Det filmer endnu. Ah, prank. Ja, du kommer. Ej, man. Den var over forholdsvis tæt på. Den ikke. Nej! Jeg er tæt på! Det var god år med fart på! Totalt clean! Så let er det jo nok! Det var faktisk lige på! Og så helt clean på! Jeg tror faktisk, det er et af de bedste spark, der er lavet, at du så skulle bruge lidt forsøg på det. Det er altså, hvad det er, men faktisk et af de bedste spark. Rusten, 10 år. Det var godt gået. Fremragende. Du får lige en high five der, og så skal vi ellers bare til det sidste. Ja. Den sidste udfordring. Ja. Spiller noget en mod en. Vi liner op til banen, og så går vi egentlig bare i gang. Så forklarer jeg reglerne, når vi kommer derover. Fedt. Lad os gå herover. Den sidste. En mod en kamp. Spiller 3 kampe. Det gælder om at score 3 mål i hver kamp. Men bliver der lavet en tunnel undervejs, så er kampen faktisk slut. Så hvis du får en tunnel, så har du ikke tabt det hele, men så har du bare tabt en af kampene. Okay. Samme giver du mig. 3 kampe. Giver du mig en tunnel, jamen, så taber jeg også en kamp. Du får et lille mål for at give dig en chance, og så tager jeg et lidt større mål dernede. Er det ikke næsten det samme? Jo. Og du får lov til at starte med bolden også. Så bruges 3 mål eller en tunnel. Nej, der er kasse! Fremragende! Easy! Første mål, mand! Nu bliver det så svært, nu starter du med bolden jo. Jo, du ligner en fodboldspiller, men hæng ikke med, at du spiller som en fodboldspiller. Nej! Det er sådan, mand! Det var første kamp, du. Nå, ja, for helvede. Kæft, mand, jeg var forud, og så sker der lort. 1-0 i kampe, men Boris får bolden igen. Okay. Jeg har det bare... Nej! Den er så fræk. Næste gang. Nej! Boris, mand! Hurtigt! Ja, hurtigt! Vi vil gerne med et mål. Nej! Nej, det bliver hård kamp, det her, Boris. Boris, han så ikke noget. Kæft, man bliver forpustet. 2 mål, der er ikke. Der er ikke mange, der har skruet 2 mål. Er det ikke? Nej. Og du gør det ikke nemt. Nå. Vi finder på noget nyt nu. Sidste kamp, Boris. Bare fik det med der. Igen, første mål igen. Boris, han er færdig. Det var den her. Næste. Nej, han har det! Jeg sad og kørte hamtræt. Så er det færdig nok. Jeg kan godt mærke, at I har været på ferie. Jeg kan godt mærke, at jeg har spillet 10 år. Ja, okay, du har måske en bedre undskyld, end jeg har.
heller ikke. Okay. Du har løftet ben. Det var dumt løbebrus. Det er træt på. Det er tegn på, at han er træt. Jeg er også træt. Enid! Det er meget, meget varmt. Plus det lummer det i dag. Det kommer lommet. Venstre! Det er vildt, du får den med. Oj! Boris, hvad skal du score? Vi skal have shorts på. Der var der sol og sommer i Danmark. Hvor lå det? Øj! Taft! Fuck, hvor er det hårdt. Nu får jeg lige en high five. Det var fandme godt gået. Der kom jeg så til at svede lidt der. Skal vi lige have... Er det en af dine hårdeste runder, du nogensinde har haft? Ja, det vil sige, det er faktisk meget godt gået. Yes. Boris, har du fået pusten? Ja, jeg har kraftigt med svedig, mand. Det vil sige, inden den sidste runde, der svedte du lidt, men nu kan jeg godt se, nu er der lidt mere. Ja, jamen ja. Hold armene tæt på kroppen. Så er der ikke nogen, der siger det. Det her, det var rigtig sjovt i dag, og tak for i dag. Ja. Og hvordan synes du selv, det er gået? Jeg synes faktisk, det er gået meget. Ja. Forhold til, at jeg ikke har spillet så lang tid. Lidt tricks til at starte med. Score tre mål til sidst og sparker ned fra mit hoved. Det er altså ikke alle sammen, der kan sparke ned fra mit hoved. Ja, skulle det være, at jeg skulle gå hjem og øve mig en måned og komme tilbage igen? Det kan godt være. Så kan det være, der kommer en rematch. Ja. Altså laver vi noget straffe og noget, hvor man skal sparke på mål, jamen, så har alle sammen en chance for at vinde. Og hvis det ikke kun gik efter tunnel, ikke? Ja, så. Hvis vi kun havde sparket spillet efter mål, så tror jeg faktisk godt, du kunne have taget en sejr. Men alt i alt, så synes jeg faktisk, det er rigtig godt gået, og du ligger oppe i den højere ende af skalaen af dem, der har været med. Yes. Så en flot high five herfra. Men vi vil sige tusind tak, fordi I så med. I må selvfølgelig gerne like videoen. Hvor mange likes skal vi have videoen op på? 5.000, så kommer en ny video, ikke? 5.000, så kommer der en ny video. Nu er der så mange af jer, der har spurgt, om jeg ikke kunne tage Boris med. Og i dag, det er dagen, så kan vi få den op på 5.000 likes, så laver vi en... Jeg tror godt, vi kan. Like den lige for helvede, mand. Så like lige videoen. Og så må jeg lige huske at subscribe hertil, husk hvis kommer tilbage. Ja, lige præcis. Abonner på kanalen, og så kan I også se den næste video, hvis den kommer op på et eller andet tidspunkt. I kan også gå på Boris kanal, abonner på hans kanal og se, hvad han går og laver. Han har også lavet noget video fra i dag, så det kan I gå noget behind the scenes på det her. Behind the scenes. Men tusind tak, fordi I så med, og Boris, tusind tak, fordi du gad med. Så er det væk. Dinosaur klar.